selv, hvorfor kan du ikke gå i klasse? Men du er ikke gå i klasse, fordi at alle er gode venner. Der er kun gode lærere, fordi de går meget op i at vi har det godt i klassen. Og er positiv. Vi er altid positive. Og der er altid nogen, der bliver hoppet. Og det var det.